Nu vil Gitte give mig en massage, hvor vi har varmesten og beroligende musik. Og så vil vi se, om jeg får mere energi bagefter, eller om jeg måske omvendt ikke får energi. You wanna drink about a bar, what you got on? That's a fucking ego. Let me take you home, away from people. Girl, you ain't alone. I'm a super freak too. And in the bedroom, well, here's a preview. I'ma kiss you, lick you, love you as we slip under covers, make you come. When I touch you, I'ma kiss you, lick you, love you, go on trips when we wanna. Hvordan er din energi nu i forhold til før? Jeg vil sige, at lige nu der har jeg ikke så meget energi, fordi jeg er mest træt. Og sådan, men jeg vil sige, at man får sådan en positiv energi, man bliver sådan glad og sådan, ja, fordi musikken og sådan noget. Men jeg vil ikke sige, at det er sådan, at man bliver frisk, sådan energi, men man får en god energi. Hej, vi er nu ude at gå tur for at se, om vi får god energi af det. Jeg synes, man får en masse energi af at være ude og gå i det gode vejr. Ja. Man har det rigtig godt med sig selv, efter man har været ude og gå en tur. Man får sådan en dejlig, positiv energi, og især når vejret det er godt. Vi skal prøve at se, om man får energi af at blive hypnotiseret. Ja. Og så har vi sådan en app, hvor vi skal lytte til den og bare slappe af og se, hvad der sker. Hvor afslappet du er lige nu. Du behøver ikke at tænke over, om du er afslappet, mens du lytter. Har du fået mere energi af at blive hypnotiseret? Jeg ved ikke, om jeg har fået mere energi af det, men jeg kan godt mærke sådan, altså lige efter, der er man lidt træt, men så efter det kan man godt mærke, at man er sådan helt renset i kroppen, og ja, sådan masser af positiv ladning. Man bliver sådan, ja, frisk af det. Vi skal ind og lave Tai Chi nu med Rian, som vi har haft en aftale med. I feel free. You make my world light up. Every time you look at me, I get energy, good, good energy. Energy, good, good energy. I get energy, good, good energy. Every time you look at me, I get energy, good, good energy. I get energy, good, good energy. I get energy, good, good energy. Every time you look at me, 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 look at me. Jeg synes ikke, man får sådan energi på den måde af det. Jeg synes mere, at man bliver sådan træt. Efter vi har fået Tai Chi, vil jeg ikke sige, at man er sådan super frisk, men man er lidt træt og sådan lidt, man har bare lyst til at slappe af, men det er da meget dejligt og sådan. Man har det godt nok i kroppen, men man er lidt træt. When we speak, there's a spark. Hit the beach, bring the guitar. Vi skal ud og løbe nu, for at se, om vi får god energi af det. Så yes, here we go. Let me take you home, away from people. Girl, you ain't alone. I'm a super freak too. And in the bedroom, well, here's a preview. Hvordan har I det så efter at have været ude at løbe? Jeg synes, man får energi af det. Jeg kan godt lide det i hvert fald. Ja, Når man kommer hjem. ja, man er meget tilfreds med sig selv, og det gør også, at man sådan får en god energi med. Ja. Man får det bare godt med sig selv i det hele taget. Man bliver meget tilfreds med, hvad man selv har gjort på stedet. Så det giver energi, synes jeg. Ja. Make my world light up. Every time you look at me,